Nu hører jeg selvfølgelig bare fra folk, der er derude, eller derinde på Facebooken, at der er... Cecilie Frøkjær blev kendt og elsket af tusindvis af danskere som vært på morgen-tv med sin varme stemme og sit ægte nærvær. Men bag skærmens blide lys gemte sig et menneske, der bar på flere lag, end dem kameraet kunne fange. For Cecilie var aldrig kun den smilende kvinde med det lyse hår og det rolige blik. Hun bar historier i sig, som aldrig blev sagt højt i live-tv. Hun voksede op i Holstebro, hvor alt tilsyneladende var pænt og ordentligt, men hvor en enkelt vinteraften ændrede noget i hende, for altid. Det var dengang hun kun var 8 år gammel, og hendes mor forsvandt i timevis uden forklaring, og da hun kom hjem med håret vådt af sne og øjnene blanke, sagde hun blot, at hun havde været ude at gå. Cecilie stod bag gardinet og så hende komme gående op ad indkørslen med skoene i hånden og en blodplet på strømperne. Ingen talte nogensinde om den aften, og i mange år troede Cecilie måske, at hun havde drømt det, men som voksen begyndte hun at se tegnene igen. Små revner i virkeligheden, der pegede tilbage mod noget skjult og ufortalt, noget som hendes mor aldrig sagde, men som levede i Cecilie som en uro, der aldrig lagde sig. Den uro formede hendes blik på verden og gav hendes interviews en særlig intensitet, som seerne følte, men aldrig helt forstod. Og måske var det derfor, hun altid kiggede sine gæster i øjnene, lidt længere end nødvendigt, som om hun søgte efter noget mere, som om hun genkendte noget i dem, som hun selv bar på. Og måske begyndte det hele ikke med tv-karrieren, men netop den vinteraften, hvor sneen dækkede fortovet og mørket faldt tidligt. Og en lille pige forstod, at der fandtes sandheder, som ingen voksne nogensinde ville dele. Og det er først, når vi begynder at forstå det øjeblik, at vi for alvor kan begynde at forstå Cecilie Frøkjær. Hun forsvandt fra et interview uden at sige et ord. Det var midt i en optagelse med en kendt politiker på direkte tv-kameraerne rullede, og Cecilie sad med hænderne foldet roligt foran sig, som hun plejede. Men pludselig ændrede noget sig, hendes blik gled væk, som om hun så noget bag kulisserne, noget ingen andre kunne se. Og i næste øjeblik rejste hun sig, gik ud af billedet og forsvandt. Personalet stod lammet tilbage, mens lyset fortsatte med at skinne ned på en tom stol. Det blev aldrig nævnt i pressen. Ikke officielt, og da hun vendte tilbage ugen efter, var hendes stemme rolig som altid. Men der var noget i hendes hænder, der rystede svagt, og en kulde i rummet, der aldrig helt forlod studiet siden den dag. Det var ikke første gang Cecilie trak sig fra virkeligheden på en måde, der føltes næsten fysisk, som om noget inden i hende rev sig løs og nægtede at spille med det ydre billede. Og måske begyndte det længe før tv og kendte ansigter, måske helt tilbage til de timer, hun tilbragte alene i sin mors soveværelse som teenager, hvor hun lå på det store mørke sengetæppe og stirrede op i loftet, mens stemmen inde i hende gentog de samme spørgsmål, hun aldrig turde stille højt. Hendes mor blev mærkeligere, med årene talte. Mere med ting end med mennesker, begyndte at tage billeder af Cecilie i søvne. Billeder Cecilie fandt gemt bag gamle bøger. Da hun var 19, hun viste dem aldrig til nogen. Ikke engang hendes første mand, men hun gemte dem i en kasse, mærket med et falsk navn, som hun opbevarede bagerst i et aflåst skab, som om hun ikke turde smide dem væk, og heller ikke turde vide, hvorfor de var der. Der var også de noter, hun skrev midt om natten. På små stykker papir, sætninger uden mening, tal og datoer og navne på mennesker, hun ikke kendte, men som dukkede op igen og igen i hendes interviews som små glimt af noget andet. Noget mere. En særlig gæst i 2008 afbrød hende og sagde: "Du kender det, du ved, hvad det vil sige at miste nogen, før de forsvinder." Og Cecilie sagde ingenting i 15 sekunder hele. Studiet holdt vejret, og hendes øjne fyldtes med noget tungt, som hun ikke lukkede ud. Hendes første ægteskab sluttede uden at nogen opdagede det. Ikke engang hendes nærmeste veninder forstod, hvornår han var væk, og hvornår hun holdt op med at nævne hans navn, og hvordan hun pludselig begyndte at tale til sig selv i tredje person. Som om hun ikke længere boede i sin egen krop, men betragtede sig selv fra afstand. Hun havde en rutine med at åbne og lukke vinduer præcis 3:00 om natten, uanset årstid. En nabo nævnte det ved et tilfælde og sagde, det lignede noget fra en ritual. Hun grinte og sagde, det var for frisk luft, men hendes øjne fortalte noget andet. Hun fortalte aldrig nogen om de breve. Hun modtog uden afsender håndskrevne sider med barndomsminder, hun aldrig havde delt, og referencer til navne fra hendes gamle klasse i Holstebro.
Nogle af dem døde, andre forsvundet. Hun begyndte at undersøge og fandt ud af, at 3 af dem var indlagt på samme psykiatriske afdeling i 90'erne, men da hun ringede, derhen var journalerne forsvundet. Hendes stemme begyndte at ændre sig på tv lidt dybere, lidt mere afventende, som om hun vidste, at hvert ord blev hørt af nogen, hun ikke kunne se. Og det var måske derfor, hun holdt op med at bruge visse vendinger. Hun slettede bestemte navne fra sine manuskripter, uden at forklare, hvorfor hendes psykolog bemærkede, at hun nogle dage virkede, som om hun spillede en rolle, hun havde lært udenad, men ikke længere forstod. Og når han spurgte ind til hendes barndom, gled hun over i tysk eller engelsk, som om ordene på dansk var for farlige eller for nøgne. Der var en episode, hvor hun blev fundet siddende i sin bil ude ved Vesterhavet midt om natten med radioen tændt og motoren slukket. Og på passagersædet lå en åben notesbog med tegninger af et hus, hun aldrig havde boet i, og datoer, der pegede frem i tiden. Hendes søn fandt den samme notesbog 1 år senere med nye sider skrevet i hendes håndskrift, men med indhold, hun ikke kunne huske at have skrevet, og selv om hun stadig smilede i kameraet. Var der noget i hendes bevægelser, der var blevet mekanisk, som om hun var i gang med at forsvinde langsomt, mens hele Danmark så på uden at forstå, hvad de så. Og måske var det Cecilie Frøkjærs største talent ikke at fortælle, men at skjule med en sådan intensitet, at det føltes som sandhed. Og det er først, når vi tør åbne de rum i hende, vi aldrig fik adgang til, at vi begynder at ane, hvor historien virkelig begynder. Hun begyndte at skrive breve til en ukendt modtager hver søndag aften, samme ritual, samme papir, samme blæk. Og når brevet var skrevet, lagde hun det i en skuffe i sit gamle skrivebord og låste den med en nøgle, hun bar om halsen som et smykke. Hendes daværende kæreste spurgte en dag, hvem brevene var til, og hun sagde bare nogen, der har ventet længe. Svaret blev aldrig uddybet, men i flere år holdt hun fast i ritualet, uanset om hun var i udlandet eller midt i en tv-produktion. Og da han en nat læste et af brevene i smug, fandt han ikke en kærlighedserklæring, men en detaljeret beskrivelse af en drøm, hun havde haft som barn om et hus i brand, og en stemme, der kaldte på hende fra kælderen. Et navn, der gentog sig igen og igen, men aldrig fandtes i nogen af hendes familieregistre. Han konfronterede hende, hun blev iskold og sagde, der er ting, du ikke kan bære, og det blev enden på forholdet. Hun begyndte herefter at trække sig fra sine venner uden forklaring, mødte ikke længere op til fødselsdage, ignorerede opkald og lukkede sine sociale medier ned. Hun sagde i et enkelt interview, at stilhed var blevet hendes måde at høre verden på, og da hun i flere måneder ikke viste sig på skærmen, opstod rygter om sygdom. Men sandheden var, at hun havde taget ophold i et hus ved grænsen til Sverige, hvor hun boede alene uden telefon eller internet og skrev i notesbøger, som hun senere brændte i en metalspand i haven. Det var en nabo, der så hende stå i regnen med paraply og tænde ild til siderne, en for en med en tændstik uden hast, uden frygt. Bare en kvinde og hendes minder i flammer. Da hun vendte tilbage til København, var hendes hår klippet kort og hendes gang forandret. Hun havde fået en let rysten på højre hånd og begyndte at bære mørke farver. Hendes stemme var dybere, men roligere, som om hun havde været et sted, hvor tiden opførte sig anderledes, og måske havde hun det, for hun begyndte at tale om tid som noget, der kunne strækkes og foldes som stof. Hun læste bøger om kvantefysik og metafysik, begyndte at skrive med venstre hånd og sov i korte intervaller på præcis 44 minutter ad gangen. Et mønster, hun forklarede som nødvendigt for ikke at miste drømmene. Det var i denne periode, hun begyndte at modtage besøgende sent om aftenen. Folk, der ikke sagde meget, men blev i timevis nogle barkufferter. Andre medbragte gamle fotografier, og hun skrev deres navne i en bog med blå omslag, som ingen andre måtte røre. I et af hendes senere interviews nævnte hun kort, at mennesker bærer historier, de aldrig har fået lov at aflevere. Og måske var det det, hun havde gjort. Oprettede et rum, hvor de kunne aflevere dem og lade dem dø. Men spørgsmålet var, hvad det gjorde ved hende, for hendes øjne blev tungere, og hendes ansigt bar en træthed, som ikke kom fra søvnmangel, men fra vægten af noget usynligt. I hendes dagbøger nævnes en dreng, der dukkede op i hendes drømme med mellemrum. Han talte ikke, men viste hende steder, hun aldrig havde været steder, der senere viste sig at eksistere, da hun rejste dertil og tog billeder af de samme detaljer som i drømmene. Han havde store mørke øjne og bar altid en nøgle i hånden, samme type nøgle som hun selv bar i halskæden.
Og da hun en dag drømte, at han rakte hende nøglen og forsvandt, vågnede hun med tårer i øjnene og sagde højt, nu er det min tur. Samme dag lukkede hun sig inde i sin lejlighed i 3 døgn uden kontakt med omverdenen. Da hun endelig åbnede døren, var det som om hun havde været igennem noget. Ingen sprog kunne forklare. Hendes lejlighed var dækket af gule post-its med ord skrevet baglæns sætninger, som ingen forstod, og tallene 112, 9, 4 gentaget overalt, og i centrum af stuen stod en stor papkasse med billeder fra hendes barndom, skåret over i halve præcist og roligt, som om nogen havde forsøgt at fjerne den ene halvdel af historien, men ikke den anden, og måske var det det. Cecilie Frøkjær havde forsøgt hele livet ikke at blive glemt, men at fjerne det i hende, som ingen alligevel ville tro på, hvis hun sagde det højt. Og når man ser tilbage på hendes smil på tv på måden hun lå. Når nogen sagde noget overraskende, så ser man pludselig en skygge lige bag latteren. En lille, næsten usynlig flig af noget, der altid var med hende, men som først nu begynder at få form og navn i det mørke, hvor hun selv begyndte at lede. Der var en bestemt nat, hvor alt syntes at samle sig, som om de usynlige tråde, hun havde båret. Hele livet pludselig spændtes til det yderste. Det var en stormfuld aften i november. Himlen over København var tung og sort. Regnen silede ned ad ruderne i hendes lejlighed. I Frederiksberg, hun havde været stille, i dagevis havde aflyst alt og ikke svaret på opkald. Lyset i lejligheden var dæmpet. Stearinlys flakkede i vindueskarmen, og en gammel kassettebåndoptager kørte i baggrunden med en optagelse af en pigestemme, der sang en lullaby på et sprog, ingen helt kunne placere. Det var hendes egen stemme som barn, optaget af en lærer på en folkeskole, hun knap kunne huske, og som hun ved et tilfælde havde fundet båndet til under en oprydning i sin mors kælder. Kort efter moderens død, der var noget ved stemmen, noget skrøbeligt og foruroligende, som fik Cecilie til at lukke øjnene og mærke kroppen stivne. Og det var da hun åbnede dem igen, at hun så det spejlbilledet i ruden, viste ikke hende, men en pige i hvid. Kjole med blottede fødder og våde lokker, der hang ned foran ansigtet. Hun sad i samme stol, men i et andet rum, et andet lys. Og da Cecilie rejste sig og vendte sig, var stolen tom. Hun blev stående længe uden at røre sig, som om hun ventede på noget, og da hun til sidst tog mod til sig og gik hen til spejlet, var billedet væk. Kun hendes eget ansigt mødte hende, men der var en tåge i blikket, og hun vidste med det samme, at noget var blevet ændret. Der var noget i hende, der ikke længere var hendes. Hun skrev senere i sin notesbog, noget er gået ind, noget er vågnet. Det var begyndelsen på de nætter, hvor hun ikke længere kunne sove, uden at høre navne råbt fra mørkede navne, hun aldrig havde hørt, men som blev ved med at vende tilbage i fragmenter af drømme og underlige optegnelser, som hun begyndte at nedfælde i en ny bog. En bog, hun gemte i et metalskab i kælderen med en lås. Hun fik speciallavet hos en urmager i det indre København. Denne urmager havde selv været tavs i 20 år efter sin søns død, men da Cecilie trådte ind i hans butik, talte han til hende, som om han havde ventet på hende hele tiden. Hun bad ikke om låsen. Han tilbød den og sagde, du vil vide, hvornår det skal åbnes. Hun spurgte aldrig, hvad han mente, men hun bar nøglen i sin lomme og vågnede flere nætter med hånden. Knude omkring den, som om hendes underbevidsthed ikke turde give slip. Der var episoder med lys, der tændtes uden grund. Postkort uden afsender. Billeder af hende selv taget fra afstand. Hun begyndte at føre en logbog over mærkelige hændelser. Datoer, steder og hændelser i medierne, der syntes at knytte sig til hendes navn, men uden direkte forbindelse. En ældre mand i Aarhus faldt død om med hendes billede i lommen. En kvinde i Odense besvimede i en butik efter at have peget på en tv-skærm og sagt, det er hende fra skoven, uden at kunne forklare, hvem hun mente. Og da Cecilie begyndte at grave i gamle avisarkiver, fandt hun en række artikler fra 70'erne og 80'erne om en række forsvundne børn i Midtjylland, hvor hendes familie havde haft sommerhus. Hun kontaktede journalisten bag en af artiklerne, men han var forsvundet kort tid efter udgivelsen og aldrig fundet igen. Hendes indbakke begyndte at modtage billeder taget om natten i hendes baghave med datoer skrevet i rød skrift. Hun fortalte det ikke til nogen, men begyndte at sove med gardinerne trukket for, og en optager under sengen for at fange lyde i mørket på et bånd hørte hun en sagte
i hvisken hendes eget navn gentaget 3 gange med voksende intensitet, og på et andet bånd lød et barns latter efterfulgt af en høj knitren som af ild. Det var på det tidspunkt, hun besluttede sig for at søge tilbage til barndommens gader i Holstebro. Ikke for at finde svar, men for at finde kilden. Og da hun gik gennem de gamle kvarterer, genkendte hun en kvinde med et ar over øjet, som havde været hendes mors nabo. Kvinden sagde uden at hilse, din mor sagde altid. Du ville åbne det til sidst, og vendte sig derefter om og forsvandt ind i en opgang. Cecilie stod tilbage med en følelse af at blive betragtet, og da hun senere samme aften fandt en gammel billedramme på loftet over sin barndomslejlighed, åbnede hun bagsiden og fandt en besked skrevet med blyant. Du kender allerede vejen. Nu er det kun et spørgsmål om at gå. Cecilie Frøkjær, som Danmark lærte at kende som værdinde, med det varme smil og den rolige stemme, havde allerede begyndt at glide ind i noget andet, noget dybere og mørkere, noget der havde ventet på hende, under overfladen hele tiden. Og da hun til sidst lukkede bogen, hun skrev på og slukkede lyset i det lille hus ved fjorden. Hviskede hun lavt, uden at vide hvorfor, jeg husker det nu. Det var som om noget i hende havde ventet hele livet på, at hun skulle sige de ord. Og i det sekund hun hviskede dem, skete der noget mærkeligt i rummet. Luften blev tungere, som om væggene trak vejret med hende. Det gamle ur i hjørnet stoppede uden lyd, men viserne fortsatte med at bevæge sig bag glasset. Dog baglæns en detalje, hun først opdagede senere, og som fik hende til at notere tiden 02:47 og cirkle den ind med rød tusch på væggen i køkkenet. Hun begyndte at føre en oversigt over de tidspunkter, hvor tiden føltes forkert, hvor hun vågnede og ikke vidste, om det var dag eller nat, hvor lydene udenfor virkede fremmede, selvom de kom fra den samme gade, hun havde boet i årevis. Det var som om verden gled en anelse skævt som en plade, der er sat forkert på grammofonen og spiller den samme skive igen og igen med en let forskydning. Hun begyndte at finde mærker på sin hud, små cirkler i mønstre. Hun ikke genkendte, men som mindede hende om symboler, hun havde set i en drøm. En gang, da hun var barn, en drøm. Hun vågnede grædende fra, og som hendes mor havde nægtet at tale om selv, da Cecilie gentog den igen og igen i dagevis og bad hende forklare, hvad huset med de mørke vægge og den tomme barnevogn betød. Hendes mor sagde bare, stop nu, Cecilie, og gik ud i haven, hvor hun blev stående i regnen i timevis og plukkede blomster uden at sige noget. Cecilie begyndte at tegne symbolerne ned og sammenligne dem med gamle optegnelser, hun fandt i et bibliotek i Sverige, hvor hun en weekend havde søgt tilflugt under påskud af et foredrag. I virkeligheden sad hun i kælderen under biblioteket og læste gamle dagbøger fra patienter på et sindssygehospital, lukket i 1912. Og der fandt hun en tegning identisk med den, hun selv havde tegnet natten før, uden at vide, hvorfor hendes hænder rystede, da hun lagde de 2 papirer ved siden af hinanden, og hun skrev i sin dagbog. I dag fandt jeg mit andet jeg i nogen andens fortid, en sætning, der blev gentaget i hendes noter de følgende uger, som et mantra, hun ikke kunne slippe et. Navn begyndte at dukke op igen og igen. Esther Marie, første gang på bagsiden af et visitkort, der lå i hendes postkasse, uden afsender derefter på væggen i en kælder, hun besøgte under optagelser til en dokumentar om glemte steder. Navnet ridsede ind i pudset med rystende håndskrift, som om nogen havde skrevet det i mørke, og endelig i en gammel skoleprotokol fra 1947, hvor navnet stod. Nævnt uden billede, men med en bemærkning. Slettet med sort blæk og en adresse i Holstebro, samme gade, hvor hendes mor havde boet som barn. Cecilie begyndte at drømme om en kvinde med mørkt hår og øjne. Der så gennem hende en kvinde, der hviskede navnet Cecilie igen og igen, men med en accent, hun ikke genkendte, som om det blev sagt i et sprog glemt af tid og folk. Og da Cecilie en morgen vågnede med hænderne dækket af jord og sine støvler fulde af sand, uden at kunne huske, at hun havde forladt huset, vidste hun, at grænsen mellem hende og den anden kvinde var begyndt at opløses. Hun købte et kort og markerede alle steder, hvor navnet Esther Marie var dukket op, og lagde mønstret over kortet fra sin barndoms gåture med sin mor, og opdagede, at punkterne dannede en spiral. En gammel form brugt i ritualer i nordeuropæisk folklore til at kalde noget frem, og holdte det fanget.
Midt i spiralens kerne lå det gamle vandtårn, hvor hendes mor plejede at tage hende med op som barn, uden at sige hvorfor. Og måske er det netop her, historien ikke slutter, men bare begynder for. Cecilie Frøkjær var aldrig kun den kvinde, vi så i fjernsynet. Hun var en labyrint af erindringer, ufortalte sandheder og skjulte lag, som stadig i dag sender ekko gennem dem, der lyttede rigtigt. Og hvis du, som os, føler, at der er mere bag stilheden, bag blikket og bag hvert uforklaret øjeblik, så glem ikke at abonnere på kanalen for at følge med i næste del af denne dybt fascinerende og foruroligende rejse gennem mørket og tilbage til noget, vi alle måske genkender, men aldrig har turet navngive.